Jeg skulle engang bringe noget, i blandt andet en sort flaske, hen til en mand i byen. Det var om foråret, da alting begyndte at blive grønt. Tilfældigt blev jeg var, at egnen spejlede sig formindsket i flasken. Jeg så nu her et maleri af omgivelserne. Så skønt, så fuldkomment, så sandt. Fra min tidligste ungdom har jeg stedsefølt en overordentlig interesse for søen og for skibe. Min far havde en båd, som han selv havde bygget, da han var stor liebhaver af at fiske. Og det var mig da en sand fornøjelse, når han med flere af byens brave bønder roede ud til et eller andet sted ved midten af sundet for at mede. Når så de krydsende jagter eller galeaser kom sejlende, kløvende bølgerne foran borgen, så det hvide skum sprøjtede højt op og vende i vor nærhed for at ligge over en anden borg. Eller når vi så solen gå ned, og aftenskæret sildigere på aften, endnu når det var stille vejr, meddelte havfladen sin lysning og farver. Der følte jeg en slags vemod i mit indre, dog en inderlig glæde ved disse syn. En underlig følelse, en underlig higen efter noget, som jeg selv ej kunne forklare mig, blev mere og mere levende. Min far, som jeg elskede så ubeskriveligt, gjorde mig alt tidligt opmærksom, når der viste sig et eller andet skønt naturfænomen. Dette gjorde mægtigt indtryk på mig. Og når det var forbi, erindrede jeg det så tydeligt og ønskede at kunne gentage dette syn eller fastholde det. Nu har jeg hidentil haft nok at bestille med at løbe omkring for at se den ganske utællige mængde af herlige kunstværker, antikke monumenter, kirker, egne og andre mærkværdigheder. Ja, jeg må tilstå, at Rom rigtig nok er i den henseende den første stad. Hvilken nydelse at se det forunderlige Colosseum. Gennem buen til venstre ses de fremragende ruiner af fredens tempel, og bag den kirken Santa Maria in Aracoeli i det fjerne. Gennem den mellemste bue ses det såkaldte Neros tårn ved foden af Quirinalbjerget, og endnu længere tilbage øjnes paladset på Monte Cavallo. Lige for buen til højre ligger kirken San Pietro in Vincoli i nærheden af Titus Bade. Jeg har det forsæt, at jeg vil gøre en samling af de skønneste af de mange maleriske partier af Rom og omegnen. Derpå har jeg arbejdet hele foråret, og jeg har alt henved en halv snes små skitser færdige, som alle er malt færdige på stedet efter naturen. Jeg indskrænker mig især på arkitektoniske ting. Den største nøjagtighed i farver, form og linjer søger jeg at jagtage. Professorboligen på Charlottenborg var i stueetagen til højre for porten og bestod af 8 værelser, hvoraf nogen var meget store, foruden mange mørke rum, der endda var delte i højden. Om aftenen, når alt var roligt i huset, læste far enten i Bibelen eller i historiske værker, for derfra at hente oplysninger til sine malerier. Derefter skrev han i sin dagbog om dagens begivenheder og i en særlig bog om vejr- og vindforholdene på den forløbende dag. Januar 1828. Tirsdag den 1. Luften mørk og tyk. Det blæste en rask vind af sydøst. Koldt, dog uden frost. Onsdag den 2. Temmelig klar og tør luft med en svag og stærk blæst af sydøst og øst-sydøst. Koldt. Han sad der ved et skrivebord midt i atelieret. Belysningen bestod kun af 2 vokslys i en armstage,
som ganske vist kastede et udmærket lys på bogen, hvor I han læste. Men hvorved det store rum fik et mørkt, skummelt og meget mystisk udseende. Kom børnene derind for at sige godnat, bankede de små hjerter. Det syntes dem, som om alle øjnene fra de på væggen hængende portrætter stirrede ned på dem. Især i tidligere dage malede far ofte luftstudier fra det flade tag over den fløj af Charlottenborg, der danner hjørnet af Kongens Nytorv og Nyhavn. Det var morsomt som barn at være deroppe med ham. Han lå længere gangen på ryggen og stirrede op i luften og på skyerne. Far gik altid med en lille kikkert i lommen. Den var meget skarp, og han brugte den meget. Den var vist nok skyld i, at hans syn svækkedes. Desuden havde han mange forskellige kikkerter. En ganske fortrinlig en havde han fået af H.C. Ørsted. Ved et opmærksomt blik på de os i virkeligheden omgivende genstande, opdager vi snart, hvor tydeligt og bestemt naturen viser os disse optiske forhold. Maleren vil kunne se og iagttage dette, uden at have lært perspektiven, men han vil nok næppe være i stand til at afbilde nogen som helst naturscene med nøjagtighed. Et tegneapparat, far benyttede, er vanskeligt at beskrive. Dog synes jeg, det svarede nogenlunde til, hvad de bruger i den tekniske skole, når de begynder at tegne efter klodser. Far benyttede ofte apparatet, når han tegnede i botanisk have, eller når han tegnede fra sit vindue. På alle synlige genstande i den omgivende natur er form og forhold på bestemte, givende og udtalte. Det er ved formens særegne dannelse, at den ene genstand afsondres og skelnes fra den anden, det ene levende væsen fra det andet. Ja, selv den uendelige forskellighed imellem menneskenes ansigter ligger i formens ejendomlighed. Om sommeren var det ikke så sjældent, at far og hans elever enten kørte ud i landet eller lejede en stor sejlbåd og sejlede ud for at male, studere skyerne, bølgerne, det vekslende sollys og andet. Hvor var han ikke glad og lykkelig, når han traf et ung menneske, der med iver og stræben ville lægge sig efter kunsten, som far stedse betragtede som noget ophøjet, helligt. Noget, som varmede og løftede sjælen, og hvor i han ved at studere naturen, så Guds herlige åbenbaring. Lad os da med vedholdenhed granske i naturens store bog. Lad os stræbe efter at bortrydde alle fordomme og søge den nærmeste vej til målet, nemlig til sandhed. Den 18. juli befandt far sig ikke ganske vel. Lægen, den elskværdige etatsråd Christensen, rådede ham til at gå til sengs. Dog ville man under andre omstændigheder ikke have benævnt hans sygdom som andet end et lettere kolorinetilfælde. Men kræfterne tog af. Dog fulgte han med interesse begivenhedernes gang. En af døtrene måtte endnu morgen og aften skrive i hans dagbog om vindens retning og om skyernes udseende. Og da hun omtalte en smuk solnedgang en af de sidste aftener, måtte dette også skrives. Om formiddagen på den sidste dag, han levede, var hans søn Erling længe hos ham. Og efter fars ønske hentede Erling professor Jørgen Rod, med hvem far længe talte om eleverne og om akademiets anliggender. Ud på aftenen lå han ganske stille hen med lukkede øjne. Indtil han sikkert havde et af disse skønne syn, som han tidligere havde haft, da han havde lungebetændelse. Pludselig åbnede han øjnene, og med opløftede arme og et usigeligt forklaret udtryk skuede han opad for straks efter at falde tilbage.